utrolig vigtigt i BL, fordi vi repræsenterer jo cirka 1 million lejere, og nu her i aften, hvor vi skal holde kredsvalgmøde, og der er over 100, der har valgt at møde op på grund af det her corona, så er vi jo rigtig glade for, at vi kan holde et fysisk møde og få valgt det her repræsentantskab her og nogle supplanter, så det er vi rigtig glade for. Jamen, vi har jo udviklet rigtig meget. Vi startede med, at vi ikke var så aktive, og nu er vi blevet rigtig, rigtig aktive. Jeg synes, at vi er med til at bidrage til rigtig mange ting i BLD, også hvad vi får at vide, når vi får tilbagemeldinger fra BL's bestyrelse. Fordi jeg vil være lave nogle gode ting til folk, eller til vores område, og jeg har nogle gode idéer at lave til folk, som hjælp til andre. Så derfor jeg stiller mig op. Vi rummer jo alle mennesker, så alle er jo ikke til det her team, så det ene og det andet. Så jeg håber, at man snart kan komme i gang med at få det her beboerdemokrati og alle de her frivillige, vi har i vores organisationer, at de ligesom kan komme ud og arbejde igen.